Lonnie Andersen, du er ikke Godt, Pia. Træk den med hårdt ned på bunden af, så I skal presse den op. Brug hoften. De der lange streger, det er ikke så bundet for. Godt, det der, Pia. Godt. Og så første minut. God time. Super, det der. Så alligevel ikke. Vil du prøve, eller? Hvor mange ture? Jeg kan ikke. Jeg har prøvet den derovre. Hvem sagde du? Jeg kan ikke se videoen for, hvordan de gør det. Det er fordi, det ikke er... Nå, ja. På den video, det er lagt op, det er en prøvevideo. Der siger de bare lidt, så får de bare så hvis det er sige, jeg tror, du skal læse